Kom, lad mig komme til. Du optager den. Jeg må ikke komme til. Der. Du så mig med. Der. Remake. Kan jeg lige prøve? Den optager hold. Der er ikke noget nyt der. Hvad sker der? Hvad er det for en, vi bruger før? Den der. Fuck, du kan! Er du sindssyg, mand? Ej, lige da jeg trykker fred. Den der spioner afsted. Kan du gøre det der, hvis du er på webcam, mand? Den optager, ja. Jamen altså, må jeg sætte den? Seriøst? Tag et billede. Den optager billedet. Det er godt, det er super. Ja, det var du greb. Var ikke du næsten en nisse eller sådan? Prøv at gøre med mig, jeg er tyk. Prøv med den der. Du har den på lige, hold den lige. Det skal være midt. Hovedet lige. Snak! Hey! Hey! Hallo! Gå tilbage! Så vi skal... Fuck, så klasse! Crown Rider! Hey, prøv at se mig på søndag! Der er ikke en fælles til. Okay, nu er tyk. Se mig. Virk det. What? Optag den. Vent. Skiratis. Prøv at se min frisyr, det har jeg sagt. Ja. Prøv at se, jeg har en dobbelt. Hallo! Jeg er en crime rider! Du skal gøre sådan her, men... Det er gået i hak. Det var lidt lækkert. Det er en finger! Sådan der. En crime rider. Du kan lave noget rigtig smart. Du kan starte med at finde, hvad du kan gøre. Ja, men det du... Vi fandt også en rigtig god en lige før. Og den der. Du tager det her stykke, ikke? Så siger du... Den her, mand. Jo, man. Det er, man. Så sygt den der. Du er stor. Fuck, hvor så stor jeg er blevet. Så kører det bare. Sådan G. Fuck, den optager lang tid, men stykke optagelsen. Hvor er du? Hvor er tunge? Hvor creepy. Jeg skal lige finde den rigtige. Jeg er en Indian. Onion. Du er klar med alle den der tunge, er du sindssyg, mand? Hvor er tunge? Tag på ud med tunge. Det kommer. Vi stopper den. Hvad er det?